Så. Nej, den skal nok nå det. Så, nu kommer den ned. Okay, kom lige ud op i toppen. Så. Det ser sådan ud. Det skal nok komme senere. Det tror jeg også. Så. Øj, det er politiet. Jeg tror, det er inde i toppen også, sådan her. Og der kommer mere! Jeg skulle lige have tjekket, om røgelektoren virker. Nu kommer brandbilerne allerede. Sådan der! Velfærd! Tænk på den der.